ikke være så farlig der. Men hun må ikke komme til chancer. Jamen det er fordi, så løber vi alle sammen over. Jeg har lige nu, at vi skal til at tit på afleveringen. Ikke også? Afleveringen den anden vej. Når I kommer ned i kunstig venstre, jeg retter fast, vi har bare en plan, eller hvad? Når I kommer ned den anden ende, ned i deres forsvar, nummer 7, hun piller jer. Gang på gang på gang på gang. 7? Er det Vigga? Nummer 7, hende skal der løbe. Vigga, er det hende med det? Med mængde? Ja, ikke været så god her. Nej, jeg har pillet jer gang på gang på gang på gang i dag. Der skal løbes med hende. Hallo, Pia og Fus, alle der, I ikke alle sammen løber af forstånden, der, I ikke alle sammen bare løber af forstånden, der, I ikke alle sammen bare løber af forstånden, der, I ikke alle sammen bare løber af forstånden, der, I ikke alle sammen bare løber af forstånden, der, I ikke alle sammen bare løber af forstånden, der, I ikke alle sammen bare løber af forstånden, der, I ikke alle sammen bare løber af forstånden, der, I ikke alle sammen bare løber af forstånden, der, I ikke alle sammen bare løber af forstånden, der, I ikke alle sammen bare løber af forstånden, der, I ikke alle sammen bare løber af forstånden, rigtig godt forsøg. Hun er ikke særlig god, den nordmand. Vi skal have de skrive. Ja, bare hallo, Therese. Du får helt vildt meget plads for at gå med. Du skal bare tage nogle langsomt. Ja, men fortsæt med det, ikke også? Lige pludselig er mindre rammen igen. Fortsæt med det, Therese. Martin, hvordan starter vi op? Hvad siger du? Hvordan starter vi? Det er lige meget. Bare lige ved, Therese. Lige pludselig, så sker der bare det her. Lige pludselig. Fordi hun tror bare, at hun er igen. Nu hvis hun rører højt, så tænker bare. Martin, du er klar. Kom med lort til ting, hvis du bliver ved med at gøre det igen. Og så måske den. Og Frejse, hvor er jeg?